Det vi gør, det er, at vi starter ud med at bygge en træbuk nede i bunden. Min telefon. Ja. Det er ikke noget. Nå, du skal bare lige være med. Det er klart den nemmeste måde at vinde det der på. Det er overbevist om. Jeg tror, det er godt, at skifter holder igen der. Ja. Sådan der. Ja. Ej. Jeg kan godt lide lydeffekterne. Suppe. Svop. Svop. Dårlig idé, Svop. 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 Jeg synes indtil videre går det er helt vildt godt. Okay.